Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Dead Cells. Sidste gang, der spurgte jeg, om vi skulle spille på Safe Slot 1 eller Safe Slot 3, hvor jeg kom meget længere på Safe Slot 1. Og det var det fleste af jer, der gerne ville have, at gøre det. Så nu prøver vi på Safe Slot 1 at starte et nyt run. Jeg har mange flere muligheder, fordi jeg har låst op for mange flere ting. Det gør så det, som I kan se nede til venstre, at X og Y, jeg har ikke nogen våben lige nu. Og det er fordi, jeg har låst op for, at jeg får random våben, hver gang jeg starter. Så den her gang får vi så en nutcracker, og min kasteknive. Kasteknive er min yndlings. De er rigtig gode. Men nutcrackeren, den er... Ja, det ved jeg ikke. Den er lidt langsom. Jeg ved ikke rigtigt. Men det kan være, at vi finder noget bedre. Så nu prøver vi bare at se, hvor langt vi kan komme. Det sidste afsnit, det blev lidt langt. Jeg tror, jeg prøver at se, om jeg kan sigte på at lave dem lidt kortere. Måske... Det kan være, at jeg skal redigere dem lidt. Måske klippe den over i to, hvis det bliver alt for langt. Fordi hvis du har et rigtig godt run, så kan det sagtens tage en time. Og det er måske lige i overkanten, før der er afsnit. Au. Jeg glemte at dukke mig for ham der. Hold op. Au. Følge. I kan også se nede til venstre, der har jeg min healing potion der. Der har jeg faktisk fire. Jeg har fire slurke, eller hvad man skal sige. Jeg kan drikke af den fire gange. Så det er bedre. Det vil sige, at vi burde kunne komme lidt længere. Sådan. Vi ruller om bag ved ham der. Okay, igen. Kasteknive. Jeg kan se ovenover hans hoved, når man kaster kasteknive i kroppen på dem, så får det sådan en lille dråbe, blodstruppe, der fortæller, at han har en kasteknive i sig. Så, og jo flere du får i, jo hurtigere dør de. Så, her er secret. Lad os lige komme væk fra den der. Sådan. Det er noget guld. Glimrende. Og jeg har også på den her karakter, der har jeg købt af, så jeg... Så jeg gemmer flere penge fra det forrige run. Så det burde, alt det tilsammen burde gøre, at jeg overlever længere i det her runs her. Lad os håbe det. Og jeg har låst op for den her med, at vi kan... at jeg kan knuppe mig op i de der statuer der. Au, hvad er det her? Ej, den er for langsom den her. Jeg er vant til hurtigere våben. Nå. Ikke nok. Nu skal vi ikke pive mere af det. Vi fik en level up der, en skill up, og det var så healing, som I kan se. Jeg har allerede lidt mere health end de 100, man starter med. Der ligger en mad. Mums, den tager vi. Og lige hernede, der er en skill up. Så lad os prøve at tage den. Eller ikke skill. Jeg kan selv vælge her. Og i starten, jeg har ikke nogen skills. Jeg tager bare min strength up, så jeg gør mere skade med min novale våben her. Sådan. Kasteknive i ham derhen. Upp. Og nu kan to gøre det, for jeg skulle have tre eller fire før. Og fordi vi har level up, så gør det mere skade nu. De to sidste gange har vi gået igennem... hvad hedder den? Det område, hvor man bliver forgiftet, hvis man rører ved gulvet. Så jeg tænker, at den her gang, der prøver vi at gå igennem... jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det der condemned area. Det ser vi på, når vi kommer så langt. Lad os se, hvad får vi her. Der får vi en granat, det kan vi godt lide, og der er ikke noget herhenne. Nope. Så smutter vi ud herfra igen. Lad os se, hvad vi kan finde. Vi skal ned her. Der er en dem der. Vi kan komme længere ned, men jeg tror lige, at jeg tager den her vej først. Så kaster knive. Ups. Nice. Giv mig alle de der ting og hop ned bag ved ham der. Wow. Og når du hopper ned, så jo stærkere dit våben er, jo mere skade gør du, når du lander. Og det er derfor, når du har levelet dine våben rigtig meget op, så kan du rent faktisk slå folk ihjel bare ved at lande ved siden af dem. Okay, hernede. Jeg tjekker lige, om der er noget på væggene. Det var der ikke, så kravler vi op på den her. Ham her skal vi om bagved. Sådan. Dyt. Hvad har vi hernede? Jeg ved ikke, men jeg tror, vi går op først. Det ser ud som at være den korteste vej. Smadrer døren, når han står bagved den, så bliver han stunned. Der var en sikkert. Mere penge. Dejligt. Sådan her, der er også en secret herinde. Flere penge igen. 1000 guld. Nice. Lad os se, hvad der er hernede. Ja, det er toxic sewer, så vi har været igennem de sidste par gange. Så den tager vi ikke den her gang, fordi vi har næsten lige været der. Lad os prøve at gå herover. Jeg tror, den her den går til ossuary. Nu må vi lige prøve at se. Plejer den at gøre. Så hernede, der skal så være et skilt og en dør til 1000 penge, der går til ossuary. Yes. Den skal vi ikke ind af lige nu. Ossuary er ligesom level 3 af de steder, du kan starte. Der ligger så en nutcracker mere heroppe. Lad os håbe, det er level 2. Når den ligger på gulvet, så plejer det ikke at være. Så er jeg sikkert, at jeg har set et level 1. Så den er man til den, jeg har allerede.
Hvis det ligger en kiste, så er det et level 2 item. Hvis det bare ligger på gulvet, så er det level 1 item. Eller samme level, som det du er på. Se dig. Du kan ikke gerne nå at skyde dine ting. Det er okay. Smadre dørene. Dem, der bygger de her dungeons her, de må hade mig mere. Vi har lige fikset alle dørene, og så kommer ham der igen og smadrer dem alle sammen. Møgirriterende. Okay, hvad har vi herinde? Den her lightning bolt, det er i stedet for kastekniv. Den er meget sjov, men den er lidt langsom, så den springer over. Så er der shields, og så har vi et balance blade. A swarm of biters crawl from your victim. Så I kan se den grønne linje i det øverste item der. Den tager vi. Den er nemlig også hurtigere. Godt. Så lader vi resten være. Det var godt at komme af med den der nutcracker der. Den er irriterende. Og så tror jeg, vi har været over det hele. Ham her, første gang du møder, du kommer til det her sted, så ligger han, så han lige død, ham der ligger her. Så jo længere tid der går, så sker han bare, he's been dead a while now. Men jeg tror, vi har været over det hele her. Så lad os tænke til Promenade of the Condemned, og se, hvordan det går. Nu skal vi først lige shoppe her. Og hvis I, når I kigger herinde nu, så kan I se, at jeg har købt alle potion level ups. Jeg har købt de første tre gold recovery. Jeg er i gang med 4'eren her, der gør, at jeg reserverer eller konserverer 85% af min guld, når jeg dør. Så har jeg købt en random starter bow, et random starter shield og et random starter weapon. Og det er derfor, jeg ikke får noget, når jeg starter. Så har jeg mange flere våben herinde, og jeg har levelet mange af dem op. I kan se, at de starter med 10. Og så går det op til 50, og så går det videre op. Heavy crossbow, den tror jeg faktisk ikke, jeg har prøvet. Nå, men det er ligegyldigt, jeg level bare et eller andet op. Vi tager den der. Okay. Og herover har jeg også mange flere ting. Jeg har flere forskellige bomber, jeg har flere forskellige skill ting. Så der er nogle rigtig fede ting. Der er den her meat grinder, den er rigtig fed. Flamethrower turret, den er rigtig, rigtig cool. Death orb, den får vi at se, den er også rigtig sej. Men yndlingsvåben, det er stadigvæk min kastekniv. De er bare ikke så gode mod bossen. Så nu må vi se, om vi kommer så langt. Okay, magisk trylleflaske, vi fylder op. Ødelægger endnu en af hans større. Ham der, han er sur på mig, hver gang jeg kommer. Lad nu være med at smadre. Åh, smadrer det min dør igen. Og jeg tør det. Okay. Se, om vi kan klare den her. Up, up, up. Sådan. Jeg skal den herop. Åh, det var meget heldigt. Åh, det var så ikke så heldigt. Ham der, han teleporterer. Jeg glemmer altid dem der, de teleporterer. Det er noget af det, jeg tit kommer til skade ved, det er, at jeg glemmer de der, de teleporterer. I kan se de her små gutter med blomster i håret, de her små orme, der kravler rundt på jorden, de kommer ud af line nu. Det er så en egenskab fra et af mine våben. Se, hvad var det for en af dem? Det er øverst til venstre, balance blade, den grønne linje, swarm of bardas cross from your victims. Og det er de der små nogen dernede. Det er rigtig cool. De gør ikke så meget skade, men de forvirrer fjenden, og de gør, at de skal bruge tid på at slås med dem, i stedet for at slås med dig. Så det er rigtig fedt. Glem at tjekke, om der var en secret. Det var det så herhen. Og der var en mad. Det kan vi godt lide. Okay, vi går videre. Er der noget deroppe? Der går en gut deroppe. Jeg stikker op og snakker med ham. Sådan. Smadrer dørene for en god ordens skyld. Lad os se, der er en time door 2 minutter siden. Det er jo ikke helt hurtigt nok. Jeg har prøvet at lave et par speedruns. Åh, kom med, til at se. Mere mad. Glimrende. Jeg har prøvet at lave et par... Der er en elite, jeg kom til at aktivere. Jeg har ikke den der nu. Så jeg kan ikke sætte nogen kastekniv i ham. Au, ej, den eksploderede. Og en impact. Det plejer de ikke at gøre. De plejer at ligge... Okay, nu sidder alle min ammo i ham der. Det er så ulempen ved kasteknivene. Det er, at de kan kun... De holder kun så også længe. Det der skete der lige nu, det er, når han kommer til halvt liv, så ændrer han sin taktik, så spawner han flere monster. Og han gør mere skade. Men jeg nakkede ham, og vi fik en golden amulet. Lad os lige prøve at kigge på den, når vi har snakket med ham her, som ikke kan lade mig være med at afbryde mig. Sådan. Hvad siger den? Makes you invisible after 5 seconds without attacking. While invisible, your hit will do 150% damage. Wow, det har jeg ikke set før. Collect cells and gold without needing to be in range. Så den tager vi på, i stedet for den, vi har. Så nu burde det blive usynlig. 1, 2, 3, 4, 5. Så er jeg usynlig, simpelthen. Hold da op. Cool. Lad os prøve at hoppe ned gennem ham der. Det gjorde jeg så ikke. Nå. Der var penge.
Yo-charge. Sådan. Lad os se, om vi kan blive usynlige, om vi så gør mere skade. Hvis vi gør mere skade, så bliver det første gang, jeg slår, det skal så være med gul. Altså, der stod to pile op. Det var så ikke, det var ikke krit. Så. Okay, den har jeg ikke set før. Det var spændende, vi fik den. Okay, så skal vi ned her. Husk at aktivere teleporteren. Oh, vi skal lige have snakket med ham her først. Ja. Ja, nej. Vi skal lige væk fra den der. Se de der små gutter der på gulvet, de afbryder deres angreb og sådan noget. Når jeg hopper ned igennem det her, så hvis der hænger en af de der gutter på kæden, så rammer jeg ham i det, jeg falder ned. Det er derfor, jeg prøver at hoppe ned igennem de der kæder der. Hvor går den her hen? Og der er en skill op derinde, den skal jeg have. Ikke dig. Væk med dig. Der var ikke nogen secret. Tag den der. Hvad skal vi vælge? Vi har en liv. Vi har tre. Lad os tage noget mere liv. Oh, det var ikke der, jeg ville hoppe ned. Sådan. Okay. Hvor er han henne? Han er heroppe. Okay, glimrende. Der er nogle fælder hernede. Lad os se, om vi kan komme forbi dem. Så er der sikkert en teleporter her, ja. Begynder at kende, hvordan banerne de bliver lavet. Der er et våben, et skjold, en biter swarm og en ny amulet. Den amulet, vi har, den er rigtig god. Lad os se, hvad er det her? Balance Blade. Jeg har en Balance Blade 2 nu. Jeg mister min Swarm of Biters, men jeg får mere health. Så den her, den giver mig simpelthen et point i health, så jeg får min hitbar, den bliver længere. Så lad os tage den. Og det kan være, at jeg skal tage den her Biter Swarm, nu vi mistede den. Ja, lad os gøre det. Så nu har jeg en Biter Swarm, som jeg kan kalde på selv, sådan der. Okay, så skal vi der. Så husk at tage den der først. Sådan. Er der noget deroppe? Jeg ved ikke, om der er noget heroppe. Der var en gut der. Okay. Gut. Nej, jeg troede, han døde. Var der to af dem? Jeg så ikke, om der var to. Okay. Så fik vi dem dernede. Nej, hop ned. Du skal kolde op igen. Sådan. Og der er ikke noget deroppe. Godt. Der er heller ikke noget her. Så skal vi op ad den her. Og der var ikke noget deroppe. Så kan vi bare hoppe videre. Au! Okay, jeg tror, jeg tager den her. Au. Heroppe fra i stedet for. Det er noget, der er blod på den der kugle. Det er brutalt. Au! Ham der, han er beskyttet, den kan vi ikke rigtig ændre. Åh, der er en kugle. Dem her, de er beskyttet, så nu kan vi lige smadre. Jeg er herovre, ven. Sådan. Høp. Åh, det kan jeg stadig ikke. Det gør ikke noget, vi tager lidt skade her. Vi har regain, og vi har masser af liv, så... Hallo, bliv enige om, hvor du vil stå henne. Så kan du få den der. Værsgo. Der var lidt guld. Nogle gange kan det være svært at se, hvad der sker, fordi der sker så meget så hurtigt. Der er masser af effekter på skærmen, der er ting, der eksploderer, og monster, der teleporterer rundt. Så hvis I ikke kan følge med, så det skal I ikke tage af. Det kan jeg heller ikke tit. Tit så er det bare sådan, jeg ved ikke, hvad der sker lige nu. Nogle gange så mister jeg, hvor jeg selv er henne på skærmen. Så kan I ikke lige se, hvor jeg er henne. Jeg tror, jeg måske er en bombe eller et eller andet, fordi... Wow. Det kan være lidt svært at se. Nu skal vi ikke bare hoppe ned her, willy-nilly, så er det, vi kommer til skade. Teleporter, der var ikke noget der. Det var lidt farligt, det jeg gjorde der. Der kunne være et pigge dernede, det tænkte jeg ikke lige på. Den skal vi ikke have. Det her, det er firebrands. Det er sådan nogle, ligesom fakler, du kaster, der lander på gulvet. Men det vil så være i stedet for min kastekniv. Og i nogle situationer kan de være rigtig gode, men jeg kan godt lide min kastekniv, så den tror jeg lige, jeg beholder. Der er endnu en gut her. Værsgo, tag den der. Sådan. Ja, ja, her. Kom nu.
Jeg har spillet en del med et våben, der hedder en rapier. Der skal du rulle. Du skal have et rullefald, før du slår. Så jeg kom ind i rytmen med at rulle hen til et monster. Og ham der, han teleporterer. Her hedder den der. Okay, her er der på gulvet en rune, der gør, at vi kan åbne en speciel ekstra dimension, eller dungeon, eller hvad man skal sige. Det hedder challenge area. Og der kan du så gå ind i. Når jeg går ind i det her challenge area, så får jeg en tidsfrist. Kill all enemies and make it to the exit without getting hit. Okay, nok alt og kom ud. Og jeg må ikke blive ramt. Og jeg har kun 1 minut og 50. Så det bliver ikke nemt. Og jeg må slet ikke blive ramt. Så ham der kan godt være et problem. Fordi de kan godt lide at teleportere hen. Og se, nu er de i gang med at slås med de der gutter der. Det er fint. Så kan vi nakke dem sådan der. Okay, så jeg skal nakke dem alle sammen, og de må ikke ramme mig en eneste gang. Nej. Okay. Ulempen ved at gå herind, det er så, du kommer bare ud igen. Men det skade, jeg tog derinde, det tager jeg med ud. Så hvis du ikke har så meget liv tilbage, så er det en skidt idé at gå ind og tage de der challenge dungeons der, eller hvad de hedder. Jeg skal lige aktivere den her. Sådan. Hvad skal vi så? Skal vi op? Der var ikke nogen deroppe. Okay. Du skal smadre alle dørene. Eller så får de skåret ned på deres dørbudget, og så skælder de mig også ud. Så det er vigtigt at smadre alle dørene. Okay, det er jo så de to første baner. Jeg tror, vi vil se, om jeg kan klippe videoen over her. Så jeg vil sige tak, fordi du kiggede med, og så håber jeg, at den næste... Hvis nu jeg dør med det samme, så laver du se en video. Men hvis jeg overlever, så bliver det en lidt længere video, og så ses vi næste gang. Så pas på jer selv. Hej hej.